Hvad så YouTube? Det her, det er Oliver, der snakker. Ja, det her, det er en form for intro til min lille ting her. Den her video, den kommer til at gå ud på, at jeg vil forklare lidt, hvad Active Games egentlig er. Og hvad jeg vil hen med det. For lige nu, der er der kun mig. Der er lidt af mig. Det jeg har, det er det, der I ser på skærmen. Det eneste jeg har, er en tekst og et navn. Jeg har ikke mere. Så jeg starter fra bunden af bunden. Når vi er det på plads, så vil jeg gerne snakke lidt om, hvad det faktisk det her Active Games det egentlig er. Fordi der er lavet en eller anden derude, og tænker, hvad fanden er det her for noget pis? Og det ved jeg der, for det er der altid. Active Games er det, jeg prøver at gøre til mit eget lille spiludviklende firma. Mere eller mindre er det ikke. Jeg starter fra bunden, jeg ved ikke en skid om det her. Intet. Jeg har ingen idé om, hvad det her kommer til at handle om. Men jeg tænkte, at vi starter fra bunden af, også med videoerne. Opdatere, hvordan kommer jeg op i det her? Så hvis jeg ender på et tidspunkt med med et resultat. Jeg tror, vi skal sige det. Hvis jeg ender med et resultat på et tidspunkt. Hvis jeg ender med det, der forhåbentlig ender med at blive et spil. Så har vi lidt min lille historie her. Det synes jeg kunne være fedt. Jeg har også lavet Active Games for at kunne bygge en fanbase op. Det er rigtig vigtigt, når man går i gang med sådan et stort projekt, som vi gør nu. En fanbase. Så jeg hele tiden kan gå et sted hen for at få råd, for at få hjælp. Folk, der vil støtte mig og give mig ordentlig, konstruktiv kritik. Også et sted, hvor jeg kan finde hjælp, hvis jeg for eksempel skal bruge noget. Med det, så mener jeg ikke penge. Der er ingen penge i det her. Rolig. Men hvis jeg for eksempel skal bruge en voice actor. Hvis jeg for eksempel skal bruge en, der kan lave musik. En, der er rigtig god med Photoshop. Et eller andet. Så vil jeg måske gå hertil først. Før jeg går til alle andre steder. Så Active Games er et opbyggende spilfirma. Lavet af en 15-årig dreng. Det bliver ikke til noget. Ideen kom til mig her for noget tid siden, hvor jeg tænkte, oh my god, hvad fanden skal jeg gøre med mit liv? Det vidste jeg ikke. Jeg vidste ikke, hvad jeg ville gøre med mit liv. Der er en ting, jeg altid ønsker mig. Det er at skabe. At skabe har altid været noget, jeg elskede. Det kunne være fra noget helt enkelt. Så spillede Minecraft, hvor jeg skabte et hus. Eller det kunne være, når jeg sidder og tegner. Jeg er tegner. Og jeg skabte en eller anden form for karakter. Det kommer vi lidt ind på. Det kunne også være, hvis jeg, som nu, skaber en video. Jeg elsker at skabe. Jeg elsker computerspil. Jeg elsker at skabe. De fleste kan lægge 2 og 2 sammen. Også fordi det her, det er et stort projekt. Jeg er altid typen, der ikke går op i store projekter. Jeg er altid den type, der bare går udenom det og tager det i sidste sekund, hvis det kan gøres. Jeg har tænkt mig at prøve noget stort her. For jeg ved ingenting om noget som helst. Jeg har ingen idé om, hvordan man koder. Jeg har ingen idé om, hvordan man laver en historie. Jeg har ingen idé om, hvordan man laver soundtrack. Jeg har ingen idé om, hvordan man... Jeg har ingen idé om noget som helst. Så vi starter virkelig fra bunden af fucking bunden. Hvor jeg vil lave opdateringer om, hvad jeg finder ud af. Om hvordan jeg har tænkt mig at gøre det. For lige nu, der ved jeg ikke engang, hvorfor en karakter, der skal med i spillet. Jeg ved ikke, hvad det handler om. Jeg har ingen idé. Det jeg ved, er, at det her spil, det kommer til at være en form for pixel puzzle game. Hvis jeg spillede spil som Mad Father og... eller, hvad hedder det? The Crooked Man. Så har I helt sikkert en idé om, hvad det her det bliver. For det bliver sådan en form for puzzlespil, hvor man lever i en 2D pixelverden, og så skal man sådan igennem det. Og så bliver der nogle puzzles, der bliver en historie, der bliver alt det der. Og der kommer også til at være de her anime-billeder, som popper op i ny og næ. Fordi det er ligesom Mad Father, det er noget, jeg godt kan lide. Anime har altid været meget ting, og det er også min tegnestil, så det selvfølgelig skal det ind i det. Så ja, det bliver noget i den stil, et puzzlespil, som bliver i 2D-verden, mere eller mindre. Det er det, jeg ved indtil videre, så
Lad os se, hvad det får hen til. Vi har et billede med vores navn på. Det er en ting. Vi har en idé, og vi har et mål. Målet, det er, at vi skal have et resultat. Ganske enkelt er det ikke. Men jeg håber, vi kommer igennem det. Jeg beder ikke om noget fra jer. Intet. Det eneste, jeg beder om, det var dumt. Jeg beder ikke om noget, men jeg beder lige om noget. Det eneste, jeg beder om, det er at få konstruktiv kritik. Jeg ser al kritik som konstruktiv kritik. Og så, det er lort. Det kan stadig bruges. Der er en, der har en mening. Den skal ikke gå til spil. Det er det eneste, jeg beder om. Kritiser mig helvede til, smadre mig, man. Fucking slagt mit værk. Og til sidst så håber jeg, at vi ender med et resultat, vi alle kan have glæde af. Det her, det var den første update. Den første introduktionsvideo på denne kanal. Hvis I er mere inde til at se nogle gaming-videoer, så har jeg en anden kanal, der hedder Oliver R. Cook. Der er et link nede i description. Jeg har også... Nej, jeg har ikke mere. Jeg håber, I elskede det. Så YouTube, I så det, I elskede det, I ser næste afsnit på denne nye kanal. Det er underligt. Jeg plejer til at gøre det på min anden. Det er fedt det her. Det er spændende. Lad os komme i gang. Vi ses.